Den 9. februar står Kubernetes udsendte nu sammen med Lave Brock, kampagnekoordinator for Folkevæsen her på Christiansborg Slotsplads. Og Lave, I har jo lavet lidt om på Slotspladsen herinde, eller sat et stort banner op, hvor der står traktatafstemning, ja tak. Hvad går det ud på? Det går ud på, at vi ønsker en folkeafstemning om eurotraktaten, den såkaldte finanspagt. Vi synes simpelthen, at det er et spørgsmål, som befolkningen skal tage stilling til. Det er en traktat, som siger, at der skal laves en lov af permanent karakter, eller allerhelst forfatningsmæssig karakter. Og der synes vi, at det drejer sig om rammerne for vores folkestyre, og det også drejer sig om rammerne for hele vores mulighed for at føre en økonomisk politik i Danmark. Og det er et spørgsmål, som befolkningen skal tage stilling til, og ikke Folketinget, som vi har her ved siden af. De er valgt til at føre politik inden for nogle rammer, og det er jo vores grundlov, som de skal respektere og bevæge sig indenfor. Men her går de altså hen og laver en traktat sammen med alle EU-lande, undtagen Storbritannien og Tyrkiet, som så går ud på simpelthen at begrænse landenes mulighed for at føre en økonomisk politik. I traktaten står der klart og tydeligt, at den her traktat skal indskrives som en permanent lov og allerhelst af forfatningsmæssig karakter. Det er altså noget, der svarer til en grundlov for vores politikere og for vores demokrati. Derfor mener vi i Folkebevægelsen mod EU, at det burde være et spørgsmål, som befolkningen tager stilling til, og ikke et spørgsmål, som et givent folketing kan tage stilling til. Finanspagt, dansk formandskab. Hvad vil der være aktiviteter for Folkebevægelsen her det her halvår, og så hvad skal man gøre, hvis man gerne vil være aktiv i noget i forbindelse med nogle af de her ting? Vi laver rigtig mange aktiviteter over hele landet. Vi har jo ca. 100 lokalafdelinger over det ganske land, og man kan se på vores hjemmeside, hvor vi har en kalender, der kan man se forskellige aktiviteter, vi laver. Blandt andet denne markering er synlig på hjemmesiden. Så for det første er det jo godt at være medlem af Folkevæsenet, så får man de informationer. Så kan man bestille vores elektroniske nyhedsbrev. Som medlem får man også vores medlemsavis, hvor der står, hvad vi laver. Og under formandskabet, så er vores hovedfokus, det er simpelthen den her eurotraktat-finanspagt. Det er simpelthen noget, vi synes er utrolig vigtigt, at vi får en folkeafstemning om. Og det er jo en helt anden karakter. Vi synes selvfølgelig også, det er vigtigt, hvad der sker med landbrugspolitikken, og hvad der sker med alle mulige regler, EU laver på alle mulige områder. Men det her er simpelthen rammerne for demokratiet, EU går ind og piller ved. Og derfor synes vi, at det her må være vores hovedfokus under hele EU-formandskabet og indtil sidste behandlingen her på Christiansborg. Og derfor laver vi også en underskriftsindsamling for en folkeafstemning. Og det alle vores medlemsorganisationer i Folkebevægelsen bakker jo op om den, og vi håber også, at andre ude i samfundet gør det. Vi ved, at tre partier på borgen støtter en folkeafstemning. Vi ved også, at Konservativ Ungdom går ind for det, selvom deres parti er for EU. Og andre folk. Så der er også SF'ere, som bakker op om den. Socialdemokrater, radikale og mange andre. Så det er faktisk, vi prøver at mobilisere med den her underskriftsindsamling, og der kan man downloade underskriftslister på vores hjemmeside, man kan også bestille dem på vores kontor, vores sekretariat, og så har vi også lavet 11 krav til det danske formandskab, men det er, hvor vi kommer så ind på alle mulige politiske emner, og det er selvfølgelig også væsentligt at løfte, men vi synes simpelthen, at det her spørgsmål er det vigtigste. Mange tak skal du have, Lave.